Det er en tradition og en specialitet, at danske bands bruger Roskilde til at være stedet, hvor de spiller deres nye sange for første gang. Og i år, der var det junior og senior, der rystede i bukserne for mødet mellem publikum og det nye materiale. Okay, 5 minutes, guys. Let's go up to the stage. Vi skal jo spille her på grøn scene. Det er din første store koncert, vi skal spille med de nye ting. Og det er langt siden, vi har spillet med vores liv og i Danmark i det hele taget. Lige her inden nu, du ved, der er det sådan lidt, der er masser af folk her. Bliver man lidt... Jeg er lidt nervøs. Hello, junior senior people. Hi. Jeg synes, at Roskilde er noget helt specielt også. Og det har det altid været siden det første år, jeg kom her og fandt ud af, hvor fedt det var, og sådan, hvor speciel stemning der er. Be all right. I know. I've been looking forward to it for a long time. So. Okay. Cool. You'll be great. Thanks. All right. Okay, guys, let's go! Wee! Thomas, ved du, hvornår du skal komme ind og alt det der? Hvis du bare gider tage, oh, så er det fint. Hvis du bare bækker mig op på den, så er det sgu fint. Mine damer og herrer, de har ikke givet en koncert i Danmark i 2 år, men vi har dem her i Roskilde. Tilbage på arena, tag godt imod Junior Senior! Det nye hip-hop og halula. Roskilde! Det er for sindssygt. Okay. Vi gør det. Pas dig af, Roskilde. Hip-hop og halula, she's my baby. I heard it all before and stop a new case. But look what I found, slime and sweet. A little piece of diamond in the middle of the beach. Where the music's loud and the boys are pretty. I wanna go, really wanna go, but excuse me, honey, I'm late for the show. Det var sgu fedt. Jeg klager ikke. Men det var helt fedt. Det var rigtig fedt, folk kunne godt kunne lide det. Det er damp og sådan noget. Og sådan en sauna. Ej, jeg vil godt ud. Jeg tænker nu med glas og øje. Jeg vil ikke gøre det. Wow, fuck, mand. Den gik af. Der kunne jeg have fået glas øje. Og du havde været på film. Det havde været fedt ud af verden. Det skulle da været cool, altså. Så havde de endelig noget, de kunne sætte. God presse. Endelig noget, I kan bruge. Woo!